Jeg hedder Morten Sonne Fej, og jeg er en af medejerne i Kalundborg Autolakering. Jeg startede forretningen Kalundborg Autolakering i 2017 sammen med Emil, fordi vi efter en længere årrække har arbejdet sammen. Vi har faktisk kendt hinanden helt tilbage fra læretiden. Og efterfølgende vores læretid har vi arbejdet sammen i 7 år i en anden virksomhed, hvor vi egentlig stod for det hele selv. Så vi synes, at det var på tide at prøve kræften med det alene sammen. Det, der driver mig ved at arbejde her, det er, at vi går rigtig meget op i kvaliteten, i bæredygtighed og den udvikling, som vi står overfor, synes vi er super spændende. Jeg går rigtig meget op i på en hverdag herude, at for det første, at man står op om morgenen, og man glæder sig til at komme på arbejde. Vi kan altid have nogle dage, der er rigtig meget knald på, og så er der nogle dage, der måske ikke helt går, som vi håbede på. Men der har aldrig været en dag, hvor jeg ikke vil på arbejde. Vi føler, at vi er det bedste, fordi vi sætter nær i vores kvalitet og vores samarbejde med vores kunder, som gør, at det bliver en lettere hverdag for dem, når de har et samarbejde sammen med os.